Ladies and gentlemen, welcome to the... Hvad er UV-stråling? UV-stråling, det kommer fra solen, og der er rigtig mange typer af stråler, som der også kommer fra solen. De er både synlige og usynlige. De usynlige stråler, det består dels af varm infrarød stråling, men også af UV-stråling, som der ikke kan ses eller mærkes. UV-stråling, det er kaldet så ultraviolet stråling. Og der er både UVA, UVB og UVC-stråler. UVC-stråler, det er de farligste, men de bliver stoppet af ozonlaget. UVB-stråling, det giver solbrændthed og solskoldning, så det skal man nok helst ikke have så meget af, mens UVA er det, som der giver dig en flot brun hud. Men til gengæld, så kan UVA-strålingen også ødelægge hudens DNA og medføre ændring af huden. Altså får du rynker med tiden. Så her så har vi en bølge. Og så er der 5 grundlæggende begreber om de her bølger. Den første, det er udbredelsesfarten. Og det er den fart, som signalet den udbredes med, altså hvor hurtigt bølgen bevæger sig. Og den måles i SI-enheden meter i sekundet. Bagefter så har vi bølgelængden, og også lambda. Det er sådan her meget sjovt tegn, lambda. Og det er sådan en afstand mellem 2 nabobølgetoppe, så det er for eksempel her til her. Så den her del, den kaldes for lambda, altså bølgens længde. Og den måles i SI-enheden meter. Bagefter så har vi amplitude. Og det er det største udsving fra ligevægtsstillingen. Så her der er ligevægtsstillingen for eksempel her. Så det er simpelthen længden herfra og herned til. Og det er så amplitude. Den har ikke nogen bestemt enhed, da det afhænger af hvilken bølge det er. Og så bagefter så har vi så perioder. Og det er den tid, som det tager at udføre en svingning. Så for eksempel så er det her. Så går man hele vejen op, og så går man så ned igen. Og perioden, de måles i SI-enheden sekunder. Og til sidst har vi så frekvensen. Og det er antallet af svingninger per sekund. Og SI-enheden for det er hertz. Vi brugte UV-perler til vores forsøg, og UV-perler de indeholder det organiske farvestof, som så først bliver farvet, når det bliver bestrålet med UV-stråling. I vores tilfælde brugte vi så en UV-lampe og uden dagslys. Mere på UV-perler, det var, at det konkret, det viser ligesom ikke intensiteten af strålingen. Det viser ikke om, hvor meget UV der er i luften. Så bliver man nødt til at tjekke UV-indekset på, dagens UV-indeks. Nu prøver vi med plastik. Og resultatet af det er, at det bliver også farvet. Men bare ikke lige så hurtigt. Ja, og lidt mindre farvet. Ja, den er lidt mindre farvet her. Nu vil vi prøve med solcreme, så derfor smager vi vores rigtig lækre solcreme her. Yes. Godt. Nu har vi vores lille UV-perle her, som vi vil putte under med sunscreen. Og den er hvid. Det er den ene side. Så. Nu vil vi forsøge med papir. Et helt normalt stykke papir. Og resultatet viser dermed, at papir gør, at der ikke er nogen farve i UV-perlerne. Der. Okay. Nu vil vi forsøge med et glas. Og resultatet af forsøget viser, at glas ikke betyder noget. Nu vil vi forsøge med solbriller. Og resultatet viser, at solbriller faktisk har en effekt. Nu vil vi undersøge, hvordan vores UV-perler skifter farve, når det kommer ud i solen. Nu er vi på vej ud i solen. Har vi UV-perlerne væk fra vores isolation under Idas bluse og tager dem ud i solen. Og så skal vi se, så kan vi se, at UV-perlerne de begynder at få farve. Woohoo!
de bliver en masse flotte farver. You, goodbye, my lover.